Så vækker Veganerpartiet jo ellers en del opsigt. Her fra Veganerpartiet. Er Veganerpartiet? Veganerpartiet selv. Veganerpartiet og Veganerpartiet. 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 Og Veganerpartiet, som vi så her i indslaget. Veganerpartiet. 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 Jeg er for så vidt ligeglad med, om Jacob han godt kan lide smagen af bacon eller ej, men jeg føler alligevel, at han har det ansvar for de dyr, der er i industrien. Og jeg synes jo, det vi glemmer meget ofte her i Danmark, det er, at den der aftensmad, vi lige spiser, eller den der sandwich, vi lige spiser, den har et offer. Hvordan kan man retfærdiggøre og gøre det for en smagsoplevelse? Jeg vil sige, jeg bliver sgu meget berørt af, at der er nogen, der sådan græder for åben skærn og føler tydeligvis, at vi andre lukker øjnene og ørerne for det. Han inviterede en af Veganerpartiets stiftere. Vi spørger jo bare, når der er så meget, man kan vælge at spise, hvorfor vælger man så det, som gør mest ondt? Det er det, vi ikke forstår. For det første så er jeg super ked af, at du underbygger den her diskurs med, at vi har dyrevelfærd i Danmark. Det har vi ikke. Det er så forfærdeligt, det der foregår. Og derfor må der skrides ind, mener i hvert fald en gruppe veganere. Men vi glemmer bare dyrene. Hver gang vi har den her snak her, så handler det om mig og dig og kødspisning osv. Vi glemmer dyrene. Men jeg synes også, at det er provokerende, at man behandler dyr, som man gør. Og jeg synes et eller andet sted, når det er det, jeg kæmper for, at befri en masse dyr og hjælpe vores miljø og hjælpe vores folkesundhed, så synes jeg også, man godt kan være bekendt at tage nogle lidt hårdere midler i brug. Det her det handler om, at siden Jakob Ellemann-sagen, hvor Jakob Ellemann han råbte bacon ud foran Christiansborg, det er 20 dage siden. Siden dengang er der død 500.000 grise i de danske stalde. Men når man læser om sådan noget som pladskrav, eller sådan nogle ting, som er helt konkrete, som det, jeg nævner her, at en gris har 0,65 kvadratmeter, når den vejer 100 kilo, altså, jeg kan slet ikke få det til at passe. Jeg kan slet ikke få brikkerne til at passe sammen op i mit hoved, fordi en gris kan jo ikke engang være på 0,65 kvadratmeter. Det er 80 gange 80 centimeter. Det er sådan lidt ærgerligt svar, jeg giver, fordi det er jo et dumt svar på et rimeligt spørgsmål. Så har vi altså også manden bag Bacon Gate. Hvis I hørte programmet sidste uge, så ved I godt, hvad vi taler om det. Og i oktober i år blev Veganerpartiet landskendt, da de anråbte fødevareminister Jakob Ellemann. Hanskyllinger, der bliver blændet, og hvorfor vil jeg med bacon? Aflive nyfødte dyreunger ved at slå deres hoved ned i jorden. Blende, eller nu gasser man den først, og så blender man den til minkfoder, så man kan få nogle pelsjakker også. Det er den her systematiske udnyttelse og mishandling af dyr, som jeg anfægter, Jakob, og som du er nødt til at stå på mål for, fordi du er siddende minister på det område her. Kødfri dage er for mange blevet det nye normale, men for flere og flere, der er grønt og økologisk ikke længere nok. Nu skal maden også være vegansk. I Danmark har vi altid elsket, når der kom kød på bordet. Men i år var der nye boller på suppen. Grøntsagsboller. Plantefars, som blev præsenteret i dag, kommer nu i dansk supermarkedsbutikker i køledisk. Ifølge Coop holder hver fjerde dansker nu mindst én kødfri dag om ugen. Vi kan se en helt klar tendens til at spise mindre kød. Ikke mindst for miljøets skyld. Så bør vi for eksempel spise 18.125% flere sojabønner. Det har jeg lidt svært ved at overskue personligt. Det er kons mælk. Det er ikke beregnet til dig, eller hvad med at stjæle den? Hvad tror du selv? Så der hvad? Men for mange var det slet ikke nok bare at skære ned på kødet. I år var tendensen nemlig, at maden skal være vegansk. Så der vil lige dele på det skamfler, og tror de ved, hvordan dyret det har haft det? Vi tror på, at det er det rigtige for dem, og for os, og for fremtiden også, for jorden, for miljøet. En reklamekampagne sammenlignede kødspisning med tobaksrygning. Jeg synes, det er langt ud. Og det, der før var en hyggelig familietur, hvor man kan se køer komme på græs, var i år omdannet til en demonstration mod kød og mælk. Dyr, de har også følelser og instinkter og alt muligt andet, og det er noget, vi frarøver dem. Bønder eller bøffer. Veganerne havde sat dagsordenen. Proteiner stammer fra planter. Er du blevet veganer, fordi det er kommet på mode? De åbenlyse spørgsmål kom på bordet. Vores prutter lugter lige så godt som alle andres prutter. Og hvis debatten om kost og dyrevelfærd ikke allerede kogte... 5 liter glidecreme. Ja, tak. Så tog komikeren Tobias Dybvad, der lige skridtede videre med denne sketch. Ja. Er det langt nok ind? Hånden i koen kostede en politianmeldelse... fra det nystiftede Veganerparti. Jeg synes, det er en fin snak at have, hvornår lider sådan en dyr overlast. Men altså, vi må kunne blive enige om, den ko havde en bedre tirsdag, end den har haft længe. Veganerpartiet, der i øvrigt også gik til ministeren, i det, man kan kalde for en bacon gate. Griseunger, der bliver slået ihjel i laderne, og hanskyllinger, der bliver blændet. Hvorfor vil jeg med bacon?
Mener du det? Ja, vi vil gerne høre. Det er godt, jeg har kamera på, når du siger sådan noget lort, mand. Jeg elsker bacon. Åh, der var lige en ko, der lige kiggede op. Og i Aarhus kom følelserne helt uden på tøjet, da demonstranter tog billeder af køer på et slagteri. De føler smerte og glæde, som også. Jeg kan slet ikke holde ud. ...2018 var året, hvor vi for alvor blev det, vi spiste. Til hverdag der får jeg kød, kartofler og sovs. Selvom vi nok ikke bliver helt enige forløbig... En god omgang romanesco-kål. ...så kan vi måske lære lidt af hinanden. Gør en krav. Jeg ser mig lidt omkring, og jeg ser mennesker, der går op i biler og blæn. It's getting hot in here. Jeg frygter, at vi overser the endes near. For her bliver varmere og varmere. Vi har dårlig klimakarma. Og når vi fucker med naturen, ja, så stiger temperaturen.